Jeg tænker, at jeg bare så småt starter, og så må folk jo komme ind undervejs. Jeg håber, at I alle sammen kan høre mig, og jeg håber også, at I kan se, at jeg har delt et PowerPoint. God aften og velkommen til Bedre Psykiatris rådgivningswebinar, der hedder Lever din kære med angst, så få mere viden. Det her det webinar det er det første af to webinar, hvor vi dykker ned i emnet angst. Til det første webinar her i dag, der vil I få et indblik i, hvad angst er. Hvilket forhåbentlig kan hjælpe jer som pårørende til bedre at forstå, hvad vil det sige at være ramt af angst. Hvad vil det sige, når en af jeres kære er ramt af angst. Til webinar 2, som ligger næste onsdag den 30. i 6., der vil vi dykke mere ned i at kigge på, hvad for nogle redskaber man som pårørende kan bruge til at hjælpe og støtte en nærstående med angst. Så det første her, det er altså meget mere teoretisk funderet, og næste gang vil være mere praksisnært i forhold til, jamen, hvordan forholder man sig så, hvordan kan man hjælpe og støtte en, der har angst. Og der vil det også være muligt at komme lidt mere på banen selv med gode råd, spørgsmål osv. Yes. Det her webinar, det skal jeg lige sige, det er blevet til med støtte fra Trygfonden, som har gjort det muligt for os at udvide vores digitale rådgivningstilbud. Og det her webinar det er derfor også en del af en længere række webinarer, som vi fremadrettet vil tilbyde til jer som pårørende over de næste to år her i Bedre Psykiatris Rådgivning. Mit navn det er Cecilie Mia Sørensen, og jeg er psykologfaglig rådgiver i Bedre Psykiatris Landsdækkende Rådgivning. Og med mig i dag, som I kan se på skærmen, der har jeg min kollega Lind Åbling, som er vores sundhedsfaglige rådgiver herinde i rådgivningen. Og hun er her, fordi at vi til slut i dag vil samle op på spørgsmål. Hvis I har sådan nogle undervejs, så vil hun samle dem op for mig. Og så kan vi se, om vi kan svare på det, hvis der er nogle spørgsmål eller kommentarer. Yes, og sammen med, jeg skal lige huske at skifte billedet her. Sammen med Linda og jeg, så sidder også Liselotte og vores anden kollega Christina og en del af Bedre Psykiatris Rådgivning. Liselotte er vores sundhedsfaglige rådgiver, og Christina hun er projektleder på vores unge rådgivning, som er for børn og unge pårørende, der hedder En som mig. Og sammen så udgør vi altså hele Bedre Psykiatris professionelle rådgivning. Og det er en faglig professionel rådgivning, vi har. Til jer, der ikke kender Bedre Psykiatri, så er vi en landsforening for pårørende til mennesker med psykisk sygdom. Det vi arbejder for, det er at bedre vilkår for mennesker med psykisk sygdom og deres pårørende. Og det gør vi blandt andet, fordi vi tror på, at når pårørende får den rette støtte og bliver hørt og inddraget i behandlingen og alt det, der foregår omkring den syge, så har den syge nogle bedre chancer for at blive rask. Og det er også noget af det, der understøttes af rigtig meget forskning på området. Vores vigtigste opgave her i Bedre Psykiatri, det er at støtte pårørende gennem diverse tilbud, for dermed også at bedre deres liv og bedre den syges liv. Inden vi går i gang, så vil jeg bare lige hurtigt præsentere for fællesnormerne på det her digitale medie. Det er sådan, at forståelsesspørgsmål er velkomne i det, der hedder Q&A-funktionen eller i chatten, som I kan finde i bunden af skærmen. Det er lige meget, hvilken I bruger. Hvis I bruger Q&A-funktionen, så vil jeres spørgsmål være anonyme for alle andre. Hvis I bruger chatten, så vil alle andre deltagere kunne se det. Webinaret det bliver optaget, og det er til intern brug, og vil blandt andet blive lagt op på vores hjemmeside, men man vil ikke kunne se jer, og man vil heller ikke kunne se, hvad I skriver og spørger om undervejs. Man vil kun kunne se mig og det, jeg fortæller undervejs her. Og så vil jeg sige, at hvis man har spørgsmål af mere personlig karakter, så vil vi rigtig gerne bede om at henvende jer med dem til vores rådgivning, fordi det er ikke muligt for os desværre at tage os om af det her til aften. Yes. Og som sagt, så samler vi op til sidst, hvis der er nogle spørgsmål undervejs. I dag så handler det primært omkring det her med, som sagt, at give noget viden omkring angst. Og I kan jeg forestille mig, at der er mange, der sidder og har også en masse spørgsmål omkring, jamen, hvordan forholder jeg mig som pårørende i forhold til min specifikke situation, eller i forhold til min kære, som har den og den angstdiagnose og de her udfordringer. Og der vil jeg faktisk anbefale, at I kigger med til vores næste webinar i næste uge, hvor vi som sagt
sætter meget mere fokus på netop denne del af det, og i dag handler om at, at give noget viden omkring, hvad er angst egentlig, for at forstå, få noget forståelse omkring det. Yes. Og som sagt, så vil vi i løbet af de næste 2 år afholde nogle forskellige webinarer, som dykker ned i forskellige tematikker, hvor det her det er den første i rækken. Og hensigten med de her webinarer og de tematikker, vi tager op, det er at give både viden og redskaber, som kan hjælpe pårørende jer derude i jeres rolle som pårørende, både i forhold til, hvordan I kan forstå og hjælpe den, I pårørende til, men også i forhold til, hvordan I kan bevare jer selv i rollen som pårørende. Og det gør vi med et overordnet fokus på trivsel, fordi vi ved, at trivsel har stor betydning for, hvordan vi kommer gennem svære perioder i vores liv, og derfor så er det også rigtig vigtigt at være opmærksom på. I Gyldendals Store Danske, der defineres trivsel som et udtryk for et velbefindende, der giver det enkelte menneske følelsen af overskud, gå på mod, handlekraft og glæde ved livet. Ens mentale trivsel, det er derfor utrolig vigtigt at være opmærksom på, fordi når vi oplever at være i god mental trivsel, så bliver det lettere for os at håndtere modgang, kriser og svære perioder i vores liv. Mental trivsel, det er noget, vi hele tiden kan arbejde med og bedre, især når livets bagsider rammer os, og vores trivsel udfordres. Her er det især vigtigt at have fokus på vores egen trivsel, også selvom at det i for mange pårørende er den nærstående, der er ramt. Men fordi vi også ser, at rigtig mange pårørende også selv rammes på forskellige parametre af deres eget liv, når man lige pludselig står og er pårørende til et menneske, der bliver ramt af en psykisk sygdom. Så kræver det også, at man selv er i en form for trivsel for at kunne komme godt igennem det og være en god støtte for den syge. I forhold til denne aftens webinar, så handler det specifikt om angst. Og som sagt det her med at give jer noget viden, som forhåbentlig kan hjælpe jer som pårørende med at forstå, hvad angst er. Og det er både i forhold til, hvis I selv kæmper med det, eller hvis I har en nærstående, der kæmper med det. Angst det er en af de hyppigste psykiatriske diagnoser i Danmark, og det estimeres faktisk, at 2-3% af den voksne danske befolkning lider af angst. Det er en sygdom, som rammer alle aldersgrupper, men typisk så vil man opleve det i børn og unges sene udvikling, eller i starten af 20'erne, at det er her, hvor det forekommer hyppigst. Og sjældent efter 30 års alderen vil man se, at det ligesom kan udvikle sig. Det kan det godt, men man ser det bare mest i de sådan yngre aldersgrupper. Angst det kan både stå alene som en dominerende udfordring, en dominerende lidelse, men det opstår også på baggrund af belastning, og kan for mange også blive en følgesygdom ved for eksempel fysisk eller psykisk sygdom, altså et symptom som en del af en anden psykisk sygdom. Og det er også noget af det, vi ofte oplever, at der bliver en eller anden underliggende sygdom i forbindelse med andre diagnoser. Dertil så ved vi også, at der er rigtig mange pårørende, der faktisk også selv bliver ramt af angst, som følge af deres rolle som pårørende til en med psykisk sygdom, fordi at det kan medføre utrolig mange bekymringer og en masse andre ting, som kan blive en belastning, eller man kan opleve at være overbelastet på baggrund af det, og deraf udvikle forskellige angstsymptomer. Selve angstfølelsen, som man kender den, er faktisk en del af menneskets normale følelsesregister, ligesom vrede, jalousi, glæde, afmagt osv. Det er en del af vores normale alarmberedskab, som gør os i stand til at reagere, hvis for eksempel der opstår en fare eller vi udsættes for en trussel. Det er vores centralsystem, der simpelthen sætter ind og reagerer med et meget hurtigt frygtrespons, hvis vi befinder os i en konkret farlig situation. Og sådan er vi simpelthen bygget, og dette havde vi i særdeleshed brug for for mange, mange år siden, hvor vi i højere grad var udsat for fare på daglig basis, og hvor den her reaktion var nødvendig for, at vi kunne overleve. I dag er vi ikke på samme måde udsat for fare hver evig eneste dag, men vores hjerne har rigtig svært ved at kende forskel på virkelighed og fiktion, og faktisk brug for, at vi kan mentalisere for ligesom at differentiere mellem, hvad er virkeligt og hvad er fiktion, hvad er tanker og hvad er reel fare. Så hvis man oplever, at en situation er farlig, også selvom at den ikke er det,
og frygten udelukkende ligesom finder sted i ens tanker, jamen så kan man faktisk i gang sætte ens centralnervesystem og det her alarmberedskab med det samme, på samme måde som hvis man står over for en reel trussel i ens liv. Og det er simpelthen det, der sker, når angst begynder at blive sygeligt, og vi begynder at miste kontrollen over det. Nogle oplever derfor angst i situationer, der ikke burde udløse angst umiddelbart. For eksempel i hverdagssituationer, som når man skal købe ind, man skal være i rum med andre mennesker, eller man skal tage det offentlige. Her der siger man, at angstreaktionen er ude af proportion med den reelle fare. Altså at der typisk ikke er så stor fare ved for eksempel at skulle købe ind, eller skulle møde andre mennesker, eller tage det offentligt osv. I de her situationer, der er det ikke en reel fare, men hvis man er præget af at have mange intense tanker omkring, at der kan foreligge en fare, eller man oplever, at der er en fare ved det, så er det kan begynde at blive, eller vi oplever, at det bliver skadeligt og farligt, så er det kan igangsætte vores alarmsystem, altså vores amygdala, som er hjernens alarm, hvis man kan sige det sådan. Og det er amygdalaen, der igangsætter det her alarmberedskab. Og det der sker, når det ligesom går i gang, det er, at vi faktisk lukker ned for storhjernen, som er den, der gør os i stand til at problemløse og perspektivere og reflektere over situationer. Det vil sige, at vi får ikke længere mulighed for, eller vi kan ikke længere reflektere over den situation, vi står i, hvis vi oplever det som en trussel, og alarmberedskabet igangsættes. Så kan vi faktisk kun handle på tre måder, og det er det, som er rimelig kendt blandt mange, det her med, vi kan flygte, vi kan fryse, eller vi kan kæmpe. Og det sker simpelthen per instinkt. Det vil sige, at vi kan ikke på forhånd bestemme, eller i situationen bestemme, om vi vil handle på den ene eller anden måde. Det sker simpelthen bare per automatik og per instinkt, når vi står i de her situationer. Så kan vi reflektere over bagefter, hvordan vi handlede, og hvorfor det skete, og måske tage ved lære af det i forhold til næste gang. Men i situationen, der vil rigtig mange opleve at være og handle på den ene eller den anden måde ud af de her tre muligheder. Og når det sker, jamen så frigiver hjernen adrenalin og kortisol, og det sætter hjernen i gang, det sætter kroppen i gang, fordi at vi ligesom skal være klar til at handle i forhold til den trussel, vi møder. Og hvis vi har en konstant oplevelse af at være truet på forskellige parametre af vores liv, og sker det over længere tid, jamen så bliver det faktisk meget usundt for kroppen, fordi at vi ikke er bygget til at have de her stoffer i kroppen hele tiden og i længere tid gangen. Det kan vi simpelthen ikke tåle. Og det kan så medføre, at man bliver irritabel, man får manglende overskud, man får søvnproblemer, man får koncentrationsbesvær osv. Fordi at det simpelthen bliver en overbelastning for kroppen at være i konstant alarmberedskab. Og det tror jeg, at rigtig mange pårørende også kan genkende på en eller anden måde, det her med hele tiden at være i et alarmberedskab, fordi man prøver at forberede sig på, hvis der sker en forværring i tilstanden, eller en indlæggelse, eller hvad det nu måtte være. Altså man hele tiden er på vagt i forhold til, hvordan har den syge det, er der noget, vi skal gøre, er der noget, vi skal være forberedt på, osv. Og det er simpelthen det samme der med, at man så er i et eller andet konstant alarmberedskab, hvilket kan være utroligt drænende for kroppen faktisk at være i. Og som sagt, så er angst det her naturlige egenskab, som vi alle sammen er medfødte, men det bliver sygeligt, så snart at vi også kan aktivere den, eller den aktiveres, uden at der er en reel fare på færde. Og når den bliver så ekstrem, at den faktisk ender med at hæmme vores hverdag. Når det bliver sygeligt, så oplever mange også, at det er svært at fokusere. Det er svært at koncentrere sig om ting i hverdagen. Det kan være svært at indgå i personlige relationer eller i arbejdsmæssige relationer med andre mennesker. Det kan være svært at fungere i sin dagligdag. Og derfor så kan det også have utrolig stor betydning at være meget hæmmende for mennesker i forhold til deres livsførelse og deres trivsel, hvis de er meget præget af angst. Der findes mange forskellige grader af angst. Og det kan gå lige fra at være sådan let nervøsitet. Som sagt, det er en medfødt egenskab, men det kan også være svære anfald af panik, hvor man for eksempel er overbevist om, at man skal dø, fordi kroppen også reagerer, og der kommer de her kropslige fysiske reaktioner. Det kan også være, at man konstant er bange for, at nogen man holder af, kommer ud for en ulykke eller kommer til skade,
og derfor kan have utrolig svært ved at vide, eller ved ikke at vide, hvor de er, eller hvad de laver hele tiden. Man har meget sådan, man har brug for ligesom at have kontrol over situationer, eller hele tiden at have en viden for dermed ligesom at stille den her, eller dæmpe den her angst. Det kan også være angst for andre mennesker, hvilket gør, at man får utrolig svært ved at gå på arbejde, deltage i sociale arrangementer, og tage ud i det offentlige, gå i butikker osv. Det kan i visse omfang føles så lammende i forhold til ens sind og ens krop også, at det går simpelthen ud over livskvaliteten og ens evne til at føre et normalt liv. Og i de her situationer, der har man simpelthen for mange vedkommende brug for hjælp til at få kontrol over det igen, fordi angsten begynder at få kontrol over ens eget liv, og man bliver simpelthen handlingslammet, magtesløs i det. Og det er her, hvor man ofte vil anbefale, at man får noget faglig hjælp til at få styr på det igen. Der findes forskellige former for angst, og det er ret vigtigt at vide, fordi at det kan komme til udtryk på forskellige måder, forskellige symptomer osv. Så jeg vil bare lige hurtigt opridse nogle af de typer, der er. Som I kan se på sliden, så er det generaliseret angst, det er panikangst og fobier. Det er typisk dem, man forbinder sådan med de her forskellige angstformer. Generaliseret angst, det er en tilstand, hvor angst er hovedsymptomer. Altså hvor angsten ikke er begrænset til særlige situationer. Det vil sige, at den er til stede mere eller mindre hele tiden, og det vil meget svinge i intensitet, altså hvor intens man oplever angsten. Den her form for angst er ofte kendetegnet ved, at man bekymrer sig meget, altså mere end normalt. Man er i en eller anden konstant uro, eller en konstant oplevelse af at være ængstelig. Og så er det her med, at bekymringerne behøver ikke at være begrænset til en bestemt ting. Det kan være funderet i mange forskellige ting og på samme tid. Og dermed også, man siger, at det ligesom er generaliseret, fordi der ikke er noget specifikt, der ligesom er bundet op på den her angst. Den her form for angst, den sidder også i kroppen. Det gør meget angst. Mange oplever, at det er meget kropsligt funderet. Og man vil opleve, at man vil være meget anspændt. Man vil opleve hjertebanken. Man vil opleve søvnproblemer. Og så vil der også komme nogle fysiske symptomer eller reaktioner i kroppen, hvis man oplever den her form for angst. Panikangst, det er det, man kender som en angst, der ligesom opstår som et lyn fra en himmel, altså et anfald, et angstanfald, der opstår som et lyn fra en himmel. Her er der tale om, at det er tilbagevendende anfald, der pludselig ligesom indsætter svær panikangst, som ikke er begrænset til særlige situationer eller omstændigheder. Og derfor så er det også meget uforudsigeligt. Og i og med, at det opleves meget pludseligt og voldsomt, og at der også kan igangsættes eller opstå sådan nogle meget intense fysiske reaktioner, som hjertebanken, hyperventilering, snoren i kroppen osv., så kan det være utrolig skræmmende og voldsomt at opleve. Og mange, fordi at der er de her meget intense kropslige reaktioner, jamen så kan mange faktisk stå i en situation, hvor at det kan føles som et hjerteanfald, for eksempel. Det vil mange kunne beskrive, hvis de har oplevet panikangst, at man faktisk tror, at man er ved at dø, fordi at kroppen reagerer, som den gør. Men det, som man ved omkring panikangst, det er, at den her form for anfald, de kan ikke vare længere end 10-20 minutter. Det kan kroppen simpelthen ikke, den kan ikke være i det i længere tid end 20 minutter. Det vil sige, at mange vil komme ud af det efter maks 20 minutter. Men fordi det føles så voldsomt, så har mange en angst også for, at det vil forekomme igen. Det vil sige, at der er mange, der kan gå og være bekymret for, at man vil få et panikangstanfald. Og derfor så vil man også opleve, at man vil forsøge at undgå situationer, som kan fremkalde anfald. Men i og med, at det ikke er bundet op på bestemte ting, så kan det være utrolig svært at vide, hvad er det, jeg skal undgå. Og så bliver det sådan noget med, at man i mange situationer måske undgår rigtig meget af frygt for, at det ligesom vil fremkomme igen. Så er der det her med fobier. Og nogle personer, som har panikangst, de kan også udvikle det her, der hedder agorafobi. Og det er angst for steder, fordi det her med, at man kan måske være bange for at være i visse situationer eller være i visse steder. Fordi at man kan have en oplevelse af, at man skal kunne komme hurtigt væk derfra igen. Agorafobi, det kendetegnes ved, at det er en angst for ligesom at færde uden for hjemmets trygge rammer af frygt for at få et panikanfald,
uden for ens trygge rammer. Og det kan fx være det her med, at man ikke kan forlade sit eget hjem. Man kan ikke gå ind i butikker, i større forsamlinger eller offentlige steder, tog, bus osv. Og derfor så oplever man også det her med, at man vil undgå situationer, som kan fremkalde angsten, blandt andet ved at bevæge sig ud for sit hjem. Og det kan derfor også medføre, at rigtig mange de ender med at isolere sig selv på baggrund af det her. Så er der også enkeltfobier, og det er det her, som man typisk kender som højdeskræk, skræk for edderkopper, lukkede rum osv. Og så er der også socialfobi eller social angst, som også er rimelig udbredt. Og det er det her med at have en angst, som opstår i sociale situationer, eller sociale sammenhænge, når man er ude i offentligheden blandt fremmede eller andre mennesker, at så kan mange opleve at blive angste. Årsagerne til angst. Der findes ikke nogen entydig forklaring på, hvorfor nogle mennesker udvikler angst. Og det vil jo være utroligt, det vil være meget lettere, hvis vi ligesom kunne pege på meget specifikt, hvad er det ligesom, der gør, at nogen er mere eksponeret i forhold til at udvikle angst, eller hvorfor folk udvikler angst. Men desværre er der ikke nogen sådan entydig forklaring på det. Angst er en medfødt egenskab, vi alle sammen har, men der er flere forskellige faktorer, der spiller ind i forhold til, hvordan angsten udvikler sig, og i forhold til det her med, om angst faktisk kan ende med at blive sygeligt. Og det er blandt andet sådan noget som arvelighed, medfødt temperament, hvis man har været udsat for traumer, opvækst og miljø kan have stor betydning, og så er der også noget omkring sådan hjernens signalstoffer. Og alt det her, det kan faktisk være med til ligesom at sygeliggøre angsten for visse mennesker. Og det, der sker, det er, at man udarbejder på baggrund af de her ting, jamen, så kan man udarbejde sådan en overlevelsesstrategi, som ikke er særlig hensigtsmæssig, og det kan være skadeligt, hvis den her strategi, den så også modnes, altså man finder ud af, at det fungerer for en, fordi man holder angsten på afstand, men det gør så også, at den ligesom bliver, fordi at det er en uhensigtsmæssig strategi at undgå det, jamen så bliver den ligesom modnet, så det bliver et mønster, man lærer, at det er den her måde, jeg ligesom undgår det på. Men det kan så også betyde, at man isolerer sig, og der kan komme rigtig mange andre konsekvenser på baggrund af det. Man kan sige, at måden, vi håndterer og tilpasser os usikre og angstfulde situationer, det handler om, hvorvidt vi er blevet udfordret i vores liv på de rette tidspunkter. Altså hvorvidt vi har været igennem nogle ting og udviklet nogle strategier og fået nogle ting i bagagen, som gør os robuste og som giver os nogle strategier til, hvordan vi håndterer modgang, kriser, traumer osv. i vores liv. Og derfor så har altså, de her mestringsstrategier og de specifikke strategier, vi har, de ressourcer, vi har og vores robusthed, altså stor betydning for, hvordan den her angst kommer til udtryk, og hvornår at den går fra at være en gavnlig del af hele vores sådan, følelsesregister eller nogle af de her reaktionsmønster, vi har som mennesker, til at være en sygelig tendens i vores liv, som vi ender med at have meget svært ved at kontrollere. Man ser også sådan noget som livskriser, altså skilsmisse, dødsfald, mobning og at en nærstående bliver syg, eller man mister en nærstående, at det også kan være årsag til, at nogen de udvikler sygelig angst. Men vi kan altså ikke generalisere, hvad det er, der forårsager angsten, fordi det kan være en enkelt faktor, der gør udslaget, og det kan også være en sammenblanding af flere faktorer, der spiller ind på samme tid. Det vil variere rigtig meget fra person til person. Nogle af de symptomer, man ser, og det er, at angst kan beskrives som sådan et emotionelt ubehag, som påvirker både kroppen. Det påvirker følelserne, det påvirker vores tanker, og det påvirker vores adfærd. Og så kommer det til udtryk på forskellige måder, alt efter hvilken form for angst man har. Men nogle af de symptomer, man blandt andet kan se, det er af kropslige symptomer, så er det sådan noget som muskelspændinger, åndenød, hyperventilation, hjertebanken, svimmelhed osv. Sådan meget kropsligt funderet er angsten, så derfor vil man typisk opleve, at det, der kommer mange udslag i forhold til de fysiske reaktioner. Så er der også de følelsesmæssige symptomer, og det er sådan noget som
sådan en indre uro, rastløshed, man bliver måske meget vred, man er måske meget skamfuld, eller man bliver meget depressiv på baggrund af de her ting, enten fordi man isolerer sig osv. Tankemæssigt, jamen, så vil man opleve rigtig mange, de går rundt med sådan nogle katastrofetanker, altså at man er bange for, at der vil ske en selv noget, eller der vil ske noget med ens nærmeste, så den er frygten for at dø eller at miste kontrollen i situationer, kan være noget af det, der fylder rigtig meget. Så er der også det her med, at man måske har en tendens til at være meget overdrevet bekymret for fremtiden, eller for imaginære begivenheder, at noget skal ske, som der er meget lille sandsynlighed for, vil ske, osv. Altså terror, naturkatastrofer, osv. Og så også det her med, at man vil opleve at være meget forvirret, eller have en frygt for ligesom at være i situationer, eller frygt for ikke at slå til i visse situationer, osv. Og adfærdsmæssigt, jamen så vil man se, at for mange vil man være meget, man vil have et stort behov for ligesom at kontrollere ting. Og nogen udvikler også den her meget tvangsmæssige eller tvangspræget adfærd, hvor man har brug for ligesom at have styr på ting. Og da man i mange situationer ikke oplever at have det på grund af angsten, jamen så prøver man ligesom at få kontrol i andre aspekter af ens liv. Og det er også her, hvor nogen for eksempel så udvikler OCD, fordi det kan blive en måde ligesom at have en eller anden form for kontrol, eller det er bundet op på en eller anden angst for bakterier, eller for at hvis jeg ikke udfører den her handling, jamen så kommer der til at ske noget andet med mine kære, eller hvad det nu ligesom kan være bundet op på det. Så oplever vi også som sagt det her med isolation. Rigtig mange isolerer sig, fordi man er bange for måske at begive sig ud, eller man stille og roligt begynder at trække sig fra situationer, fordi man er bange for at få et anfald, eller man har noget frygt bundet op på at være blandt visse mennesker, eller være i visse situationer osv. Så er der også rigtig mange, som udvikler misbrug, og det bliver ligesom brugt som sådan en coping-mekanisme i forhold til at få noget greb om, eller få hjælp til ligesom at håndtere den her angst. Og så er der mange, der ligesom søger den retning, og det bliver jo en meget uhensigtsmæssig strategi, fordi det faktisk ender med at have den modsatte effekt i forhold til ens angst, og man også kan udvikle et misbrug på baggrund deraf. Og så ser vi også det her med undgåelses- og sikkerhedsadfærd. Det er også noget, der præger rigtig mange, som har angst. Og det er simpelthen fordi, at når man er angstramt, så kan man godt udvikle det her undgåelsesadfærd, fordi at man vil for hver en pris forsøge at undgå det, som fremkalder angsten. Det vil sige de situationer, de personer, de genstande eller de steder, som kan være med til at udløse den her angst. Det vil sige, at for eksempel en med social fobi eller social angst kan have en tendens til at undgå situationer med mange mennesker, eller man trækker sig fra sammenkomster og sociale arrangementer blandt familie og venner, fordi man er bange for, at det vil fremkalde den her angst. Og så holder man sig væk, man forsøger at undgå de her situationer som en måde ligesom at mestre det på, eller cope og være i det. Problemet med den her form for adfærd, det er, at den faktisk har den modsatte effekt, fordi den holder angsten ved lige. For selvom man oplever en tilfredsstillelse ved at holde angsten på afstand, ved at undgå situationer og personer osv., jamen så bliver det sådan en meget uhensigtsmæssig kortvarig løsning, fordi at adfærden er med til ligesom at, eller den her undgåelsesadfærd er med til at vedligeholde angsten på længere sigt. Og det gør den, fordi man aldrig rigtig finder ud af, at man reelt godt kan håndtere situationen. Altså at man har nogle strategier til at kunne håndtere at være blandt de her mennesker, eller at møde den her situation i ens liv. Og dermed så finder man aldrig ud af, at der ikke måske er en reel fare ved det. Jo mere vi ligesom kan eksponere os selv for det, der ligesom gør os angst, men jo nemmere bliver det ligesom at få nogle håndteringsstrategier, jo nemmere bliver det også at finde ud af, at der måske ikke er den her frygt eller trussel bundet op på de her scenarier, som man har gjort til hvad hedder det, trusler i sin hjerne igennem de her tanker. Det er derfor vigtigt, hvis man ligesom skal slippe af med angsten eller mindske angsten, jamen så skal man konfrontere det i tide og arbejde med ligesom at få kontrol over det igen. Det er sådan, at der er forskellige måder, at angst kan behandles på, og man
man opfordrer virkelig til, at man modtager noget behandling, hvis man oplever, at angsten bliver meget invaliderende i ens liv, for ligesom at få hjælp til at dæmpe symptomerne, eller få hjælp til at få dem helt til at forsvinde. Det kan være en rigtig god idé, når man går ind i sådan noget behandling, man forbereder sig på, at det faktisk kan tage lang tid, og det kræver en aktiv indsats, fordi at kroppen ligesom husker angsten et betydeligt stykke tid efter, at man oplever en behandling, der begynder at have en effekt. Og det er jo fordi, man får oparbejdet de her strategier, og hjernen, der lærer, eller amygdala lærer, at når der er andre mennesker, eller når vi skal ud i offentligheden, jamen så er det forbundet med fare, og så igangsættes alarmberedskabet. Vi skal dermed lige pludselig lære amygdala, jamen det er okay, vi har, det er ikke, der er ikke fare på færre, når vi begiver os ud i de her ting. Og det er altså nogle strukturer, som vil tage noget tid, og ligesom lægge en dæmper på, eller lære hjernen, at det faktisk er okay at gøre de her ting. Så der ligger rigtig meget arbejde i det, og det er også der, hvor det for mange kan være utrolig svært at gå ind i det arbejde, fordi at det for mange også er forbundet med eksponering. Altså det handler om, at man gennem terapi lige så stille skal eksponere sig selv i forskellige grader over for det, som kan ligesom igangsætte angsten. Og det i sig selv kan jo være utrolig angstprovokerende og svært for mange at gå ind i. Men det er simpelthen den måde, man kan lære hjernen og på, at det ligesom er okay. Og at man kan udvikle nogle strategier til, hvordan man ligesom får kontrol over det. Og være i de her scenarier og få en kontrol over angsten frem for, at angsten ligesom kontrollerer en selv. Så det, man arbejder med terapeutisk, det er at styre de her tanker, der er forbundet med det. Altså at differentiere mellem den oplevede angst, eller den oplevede trussel og den reelle trussel. Så er det også med at håndtere sådan meget depressive tanker, fordi man kan være meget præget af depressive tanker. Så handler det meget om psykoedukation, altså det her med at lære at forstå det neuropsykologiske bag, altså det her med, hvordan er det centralnervesystemet, amygdala reagerer, hvordan er det, når store hjernen slår fra, hvad er det så, der sker med vores mentaliseringsevner osv. Og som sagt, eksponeringsterapi, og i mange situationer vil man også anvende gruppeterapi, når man ligesom beskæftiger sig med det her. Og vi ved, jamen altså, jo hurtigere en angstlidelse behandles, jamen det lettere er det også at ligesom komme af med den igen. Fordi det er sværere at bryde de her mønstre, når de ligesom har bygget sig op over længere tid og blevet en central del af ens handlemønstre. Men det er ikke umuligt, men det kræver bare noget mere, og der ligger meget mere arbejde i det, ligesom for at få håndteret det. Så vil man også opleve nogle situationer, at man vil benytte sig af medicinsk behandling. Og typisk så vil man bruge antidepressiv, fordi at man har oplevet gennem behandling af depressiv, at det faktisk også kan have en effekt på mennesker, der har angstpræget adfærd eller angste symptomer. Så derfor vil man også i nogle situationer bruge medicinsk behandling til ligesom at lægge en dæmper på alle de her reaktioner, der opstår. Og derigennem så måske også kunne ligesom gå ind og arbejde terapeutisk, når man har fået lidt bedre greb omkring symptomerne. Yes, det var faktisk alt, hvad jeg havde at sige i dag, og tiden den løber afsted. Men jeg har lovet jer, at der lige vil være mulighed for at stille nogle spørgsmål, så jeg ved ikke, om der er kommet noget ud i chatten, eller om I har nogen, fordi så er I velkommen til at skrive det, og så kan vi lige samle op på det her til sidst. Yes, der er ikke kommet nogen spørgsmål endnu. Så det er bare at fyre løs, og selvfølgelig jer, der måske skal noget andet, eller skal ud og holde Sankt Hans, så det er helt okay, hvis I bare logger af, og ellers så bliver Cecilia og jeg i hvert fald gerne noget tid mere til at svare på de spørgsmål, der eventuelt skulle komme. Yes. Nu kan jeg se, at der begynder at komme nogen. Der kan angst ikke udløses af hormonelle forandringer også? Det ved jeg ikke, om du har et bedre svar på, end jeg har. Altså man kan jo netop sige, som Cecilia også var inde på, så er angst ligesom forbundet med vores brandalarmsystem, som sidder op i hjernen, altså ligesom når der bliver aktiveret. Så på den måde, så er det ikke sådan, som sådan umiddelbart noget, der på den måde direkte forbundet til hormonelle forandringer. Men det står for min egen regning. Og så kan man sige, at
selvfølgelig så kan hormoner jo påvirke altså ens humør, og også at man måske er lidt mere sprød i det end ellers, og kan også opleve en uro, som måske er nogle af de ting, som man også kan ligesom forbinde med angst. Så hvis man har noget ængstligt i sig, så kan det jo selvfølgelig godt på en måde blive forværret af det hormonelle. Så er der en, der spørger, hvad er forskellen på paranoia og angst? Altså, hvad hedder det? Den tror jeg også er til dig, Merlin. Ja, men er altså, vores sundhedsfaglige ekspert herinde. Altså igen, altså det svarer lidt det samme, fordi man kan sige, altså paranoia, det er også mere det her med, hvis man er paranoid over noget. Selvfølgelig er det jo også beslægtet med hinanden, fordi det er jo mere den her frygt, man besidder. Og angst og frygt, det ligger jo tæt op af hinanden, men frygten, når man har paranoia, er mere, at man har en oplevelse af, at, at der for eksempel er nogen efter en, eller altså man har den her paranoide tilgang over for verden. Og ved angst, altså der ved man oftere, eller sådan, at det nok skal altså sådan gå over eller blive bedre igen. I hvert fald, når man tillærer sig nogle af de her redskaber undervejs, som man kan blive præsenteret for i næste webinar. Man kan sige, at paranoia er jo også noget af det, der kan fremkalde de her angstreaktioner eller angstsymptomer, fordi at man har en oplevelse af, at man bliver forfulgt eller et eller andet, og deri så kommer der en frygt, men der er en oplevet trussel, og det, den er jo så fremkaldt af at de her paranoide tanker, men det kan så betyde, at det fremkalder de her angstreaktioner, fordi at man dermed fortæller hjernen, jamen der er noget, der er fare på færde, du skal reagere, og så sker alle de her ting omkring, hvad hedder det, alarmberedskabet, der går i gang, og så videre, som kan fremkalde alle de her andre symptomer og respons. Ja. Og så er der en, der skriver, hvordan tilmelder vi os næste webinar. Det gør I ved at gå ind på vores hjemmeside og under hjælp og rådgivning, og der er der noget, der hedder arrangementer over i venstre side. Så er der en, der hedder arrangementer, hvor I så kan klikke jer ind. Og så tilmelder jeg det til næste gang. Yes. Og så er der også, om vi sender slidesene ud. Der kan I skrive til os. Jeg skriver den lige i chatten på vores rådgivningsmail. Dem er jeg, der gerne vil have slidesene, så sender vi dem til jer. Og skal vi se. Hvordan hjælper man sin pårørende, når hun har angst for at hendes kæreste går fra hende eller bliver skubbet væk? Er der en, der spørger? Den skal jeg lige have igen. Hvordan hjælper man sin pårørende, når hun har angst for at hendes kæreste går fra hende og bliver skubbet væk? Altså jeg tænker, at det må være, hvordan ja, men som pårørende ligesom kan hjælpe en. Hvis man har en datter, som for eksempel har en frygt, der er bundet op på at blive forladt, eller at en kæreste vil gå fra hende. Er det korrekt forstået? Ja, det tænker jeg. Altså jeg tænker, det meget af det, jeg dykker meget mere ned i næste del, hvor vi snakker meget mere omkring det her håndtering, og hvordan du ligesom kan tale med en person omkring de her angste tanker og følelser, og hvordan du ligesom kan hjælpe og støtte som pårørende i det. Der ligger utrolig meget i det. Så jeg ved ikke, om jeg næsten vil opfordre til at se med der, for der kommer nogle konkrete redskaber til, hvordan kan du snakke omkring det her. Men noget af det, som jeg bare lige hurtigt skal sige, men noget af det, som der kan ligge i det, det er det her med at tale omkring den angst eller den frygt, der er. Fordi at når vi gør det, når vi går ind og snakker omkring, hvad er det for nogle tanker, der er forbundet med den her angst, eller den her oplevelse af en trussel, eller at noget vil ske. Hvad er det for nogle rationaler, der er omkring det? Kan være en god idé at ligesom tage de der snakke. Hvad er det for nogle tanker, man gør? Hvad er sandsynligheden for, at det her det sker? Næste gang vil jeg præsentere sådan en, der hedder angstbryggen, hvor man ligesom sætter op det her med, jamen, hvad er sandsynligheden, og hvad er vores beredskab osv. i forhold til, jamen, skulle det her ske, hvordan kan vi så håndtere det, men hvad er også sandsynligheden for, at det sker, fordi at det ofte er det her med, at noget kan være
meget irrationelt. Det kan jo være forskelligt, hvis man har oplevet at blive forladt rigtig mange gange, så kan der jo godt være en reel angst forbundet med det, selvom at det måske ikke er sandsynligt, det sker, men i og med, at det er noget, man har oplevet forskellige gange, så bliver det jo sværere at ligesom forholde sig til, at det ikke kan være en reel trussel. Men noget af det, som bare meget kort sagt, som man kan gøre, men det er det her med at tale omkring, hvad er det, der er på spil, og hjælpe med at få dæmpet den der angst på en eller anden måde derigennem. Yes. Og så er der en, der skriver, at angstsymptomerne lyder lidt som stresssymptomer. Har de stress og angst noget med hinanden at gøre? Altså man kan sige, de ligger sig utroligt tæt op af hinanden, netop symptombilledet. Og man oplever også, at mennesker med angst faktisk kan udvikle stress på baggrund af det, fordi at man... Noget af det, som vi ser med stress, jamen det er, at det er lidt det samme med, at kroppen reagerer på, at der er en overbelastning, og at man er nødt til ligesom at skulle, eller nervesystemet oplever, at der er en fare, noget man skal være vagtpågivende overfor. Når vi er i den situation, jamen så på samme måde, så vil man udskille kortisol, adrenalin osv., og det er noget af det, når vi er i de der intense perioder af vores liv, så er det det, der sker, fordi kroppen den er ligesom på overarbejde for at håndtere det. Og når vi er i den tilstand hele tiden, jamen, så er det, at vi udvikler de her forskellige symptomer. Man bliver irritabel, man har ikke det samme overskud osv. Så på den måde kan man se, at symptombilledet kan på nogen måder være lidt det samme. Men i forhold til sådan de der tanker, der ligger bag, så kan det godt være meget forskelligt i de to. Ja, og man kan også sige, hvor at angst, det er noget, der sker mere her og nu. Altså sådan, at det kommer meget mere til udtryk her nu, hvor stress, det kan godt være sådan over længere tid, og noget, der sådan kommer som, altså mere snigende over tid, end hvad angst gør. At angst oftest har nogle meget mere tydelige sådan advarselstegn, fordi du faktisk, din krop går i alarmberedskab. Og det kan man sige, hvis man har haft altså belastningsreaktioner, som man kalder det i psykiatrien, eller sådan lidt stress, så er det noget, der har varet over en længere tid, fordi man har haft så mange belastninger i ens liv, som til sidst gør, at man har en masse af de her symptomer, hvor nogle af de her symptomer også er det samme, som man kan genkende ved angst. Og skal vi lige se... Jeg tænker, vi kan måske lige... Jeg prøver lige at se, om vi lige har husket dem. Og igen, jeg kan se, altså sådan, at I må selvfølgelig, hvis der er noget, I har spørgsmål om, så skriv en mail, hvis det sådan er mere altså sådan privat karakter, så kan vi svare derigennem. Det gør vi ikke herover. Men der er en, der skriver det her, er OCD en konsekvens af ubehandlet angst eller et selvstændigt symptom? Hvad sagde du det sidste? Eller et selvstændigt symptom? Altså, det synes jeg er svært at svare på. Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Altså man kan sige, at OCD er jo en selvstændig diagnose, og der er også altså alt muligt med nogle tvangshandlinger indover, så man kan sige, at det er, altså jeg vil sige, det er lidt noget andet. Altså det er to forskellige diagnoser, og det er det af en grund, fordi man ligesom kan se, at der er noget forskelligt. Så om det så Så det vil jeg ikke sige, at man egentlig kan sige, at det handler om, at det er en ubehandlet angst. Yes. Man kan sige, at der er nogen, der oplever, at netop, som jeg sagde, det her med, at man har angst, eller man udvikler angst, og derigennem også begynder at udvikle OCD, altså man de her tvangspræget handlinger osv., at det for nogen godt ligesom kan blive et symptom som en del af angsten, ikke? At man udvikler det, fordi det her meget kontrolpræget, man forsøger at finde en eller anden form for kontrol, fordi man er præget af, at man har utrolig svært ved at håndtere visse situationer osv., at man ligesom søger at finde kontrol i ens hverdag på en eller anden måde, og så bliver det meget tvangspræget, fordi at det meget centrerer omkring det her med kontrol, og få kontrol over forskellige ting. Jeg ved ikke, om vi er der, hvor vi skal til at afslutte. Ja, det er vi. Yes. Det tænker jeg.
Fordi så vil jeg bare lige sige, nu skal jeg lige have jer tilbage her. Så vil jeg bare sige tusind tak for i aften, og tak fordi, at I så med. Det var en kort og hurtig gennemgang af, hvad angst er, og det er ligesom også for ligesom at have den her baggrundsviden til at dykke mere ned i, både hvis man har brug for noget forståelse og noget viden omkring, hvad angst er, men også som et opløb til næste uge, som sagt, onsdag den 30.6., hvor at vi også dykker ned i det her med, jamen okay, hvordan håndterer jeg det som pårørende, hvordan hjælper jeg som pårørende en med angst, og kigger på nogle forskellige meget konkrete redskaber. Så hvis I har lyst til det, så er I mere end velkommen til at gå ind og tilmelde jer og være med i næste uge. Så vil jeg også bare lige sige, at her efter webinaret om ikke så længe, så vil I modtage en e-mail med et evalueringsskema. Og det gør vi, det sender vi ud, fordi at vi altid arbejder på at blive bedre og på at sikre os, at det indhold, vi laver og det, vi sender ud, det er også noget, der ligesom matcher de pårørendes behov. Så vi vil rigtig gerne høre, hvad I tænker om det, om I har fået noget ud af det. Og også hvis I har idéer til fremtidige temaer osv. Så der vil I modtage en mail med det. Og i det vil der også være et link, hvor I vil have mulighed for at få et tilbud om et gratis medlemskab af vores forening. Yes! Så jeg vil sige, den første har allerede svaret på evalueringsskemaet. Det er meget hurtigt. Det er simpelthen effektivt. Det er dejligt. Ja, så vi håber at se jer igen på onsdag. Vi håber at se jer næste uge, og ellers så tak for i aften, og fortsat god aften til jer alle sammen. Ja, god Sankt Hans aften. Hej.